det er første gang, jeg er i et rum, hvor der ikke er ført borgerløn. Og jeg synes, det er en fantastisk oplevelse, at jeg sådan tænker, kommer til at virke? Kommer til at kunne mærke det? Og der er flere gange, jeg virkelig har mærket det. Sådan her, det vil blive. Det bliver nok meget, meget andet også, og endnu bedre. Men jeg synes, det er fedt med de her små, nutidige snapshots af de måder, det vil indføre vores liv på. Jeg synes lidt, I ligesom går ind på Christiania, når så går man ud af EU. Jeg er blevet mere rørt, end jeg troede i det rum her også. Altså, jeg synes, det har været en fantastisk oplevelse hele vejen igennem. Og jeg blev for alvor rørt der, hvor det så var Peter og Alex, blandt andet, der var på. Og det, jeg bliver rørt over, det er, når det, som vi har gået og snakket om, og som nogle gange er virkelig fjernt, og nogle gange er virkelig teoretisk, og nogle gange, man tænker, kommer til at du også ud blandt rigtige mennesker, når det viser sig, at det har skabt sådan en enormt positiv forskel i rigtig levet liv. Ikke mindst blandt mennesker, det kan jeg udsætte, så jeg er ikke specielt udsat ud, men mennesker, som måske har brug for en håndsrækning for samfundet, der er lidt større end den, vi andre har brug for. Det er sgu dem, der skal virke allerbedst på, synes jeg. Selvom det selvfølgelig er et projekt for os alle sammen. Det, som jeg er svaret for i alternativet, er kontantudmodkrav og dagpengeudmodkrav, som jeg fuldstændig anser som trædesten frem mod borgerløn. Det er et meget vigtigt forsøgsrum, hvor vi får nogle fede erfaringer med alle mulige virkninger af noget, som engang forhåbentlig bliver til borgerløn. Jeg er også ved at overveje at fremsætte beslutningsforslag i Folketinget omkring kontantudmodkrav, f.eks. forsøgs for 10 kroner. Altså, hvis vi kunne gange Kalundborg med 10. Altså, det ville garanteret blive lige så godt. Det ville måske endda blive endnu bedre, fordi de kunne ringe til jer og høre, hvordan man skulle gøre. Det her har bare så kraftigt et potentiale. Altså, jeg føler, det er blandt de største visioner, vi har i vores tid. Og jeg er simpelthen så glad for at være med i det. Og der er selvfølgelig også en masse udfordringer, men dem må vi arbejde os igennem, og danne os vores erfaringer og lave forsøg. Og noget af det, som i dag, altså som sagt, jeg overvejer at lave forslag til 10 kommunale forsøg. Jeg ved ikke, om det bliver vedtaget i Folketinget, men jeg håber på at gøre jorden for det. Og så i dag, fra Folketingets talerstol, der er fra Folketingets formandstol i Folketinget, jeg annoncerede Pia Kjærsgaard, at jeg fremsatte beslutningsforslag om dagpengeudmodkrav i Folketinget for 5 A-kasser i år, her i foråret. Er det ikke fedt? Og det er fordi, at jeg har haft en rigtig, rigtig god dialog med magisterens A-kasse, og med dem, der hedder min A-kasse. Det er så ikke min A-kasse, det hedder min A-kasse. Og det er... Jeg tager ikke dem til indtægt, for at de går ind for borgerløn. Men det, jeg vil undersøge, det er, hvor meget er vi fælles om? Hvor meget er der, vi kan enes om inden for det felt her, i stedet for altid at snakke om, at finansiering er svær, og hvad med satsen og alt det her. Vi begynder at tænke på, hvad kan vi mødes om? Altså, hvad samler os, i stedet for, hvad der skiller os? Og der er jo masser af ting, der samler os. Det gjorde enormt indtryk på mig, da jeg havde et rigtig godt møde med en fyr, der hedder Rasmus Feldt, som jeg så kom til at samarbejde meget med, fra min A-kasse, som siger, Torsten, vi vil gerne skrue helt ned for sanktioner. Vi har faktisk skruet helt ned for sanktioner i vores A-kasse, langt man kan. Vi vil gerne skrue indlemmet. Vi tager det, at folk skal søge et bestemt antal jobs. Vi tager, som ikke siger, at det er skidt, fordi det er måske ikke et job inden for deres erhverv. Vi tager det, at folk skal komme til et bestemt antal samtaler. Vi tager det, at de skal tvinges i et bestemt antal i nogle bestemte aktiveringer. Og Torsten, der er ikke noget, der giver mening for dem. For langt mange af dem begynder bare at kæmpe mod systemet. Fordi når man bliver udsat for så meget meningsløshed, så er det nok en naturlig menneskelig reaktion at prøve at bekæmpe det, samtidig med, at man prøver at få et job. Eller blive rask. Eller hvad man nu skal, hvad man nu har gang i sit liv. Så jeg sagde, vi vil gerne være med til at udvikle forsøg, hvor vi skruer helt ned for sanktionerne. Altså indføre en reel dagpenge uden modkrav model, hvor det eneste man skal er at tage et job, hvis man får det tilbudt. Den var jeg nødt til at æde. Jamen vi er jo nødt til at komme nu. Nej, det gør ikke. Så, men det er langt mere vidtgående end nogen minister eller nogen anden A-kasse nogensinde har snakket med sig. Og de regnede med, at de kunne konvertere 40 fuldtidsstillinger fra kontrol og tvang og bureaukrati og administrationsregime over i service til deres ledige. Det er det, de gerne vil give deres ledige. Dagpengeudtagere. Service til at komme i gang. Service til at komme i arbejde selvfølgelig, men også service i forhold til måske stressforebyggelse. Mere de bløde ting, som også forhindrer os i at komme videre i vores liv. Så i stedet for at lave det der meget one size fits all tilbud til de ledige, så vil de gerne lave et meget individuelt,
helhedsorienteret. Service til den enkelte ledig, og det er dyrt, så derfor tager vi alle de penge, vi bare bruger til tvang. Men det giver jo mening. Og det synes jeg var fedt. Så jeg skyndte mig at snakke videre med Rasmus Feldt. Og vi fik formuleret en kronik, som jeg håber, jeg læste i Politiken, hvor jeg sammen med magisterens A-kasse og min A-kasse er ude og foreslå et stort forsøg, hvor vi giver en række A-kasser lov til at indføre dagpenge uden modkrav. Og jeg snakkede med ministeren om det, som sagde, jeg tror ikke på, det virker til os, men jeg er ikke fuldstændig sikker på, at I ikke skal have lov til at prøve at bevise, at I kan. Det lyder som det, det er faktisk et stort skridt. Om det så kommer, hvordan vi så kommer videre med det lige nu, ved jeg ikke. Men der er en kæmpe interesse, oplever jeg, ude i fagbevægelsen for, ude i A-kasserne for, at nedtone tvang og sanktioner og administration og stress og optone service. Det er slet ikke kun de to A-kasser. Som sagt har magisteren også været inde over. De har Per Clausen som leder. Og det er jo interessant. Jeg skal lige sige, før jeg kom videre ind på det, at stjernen står sådan lidt rigtigt i dag. Altså, dels så har vi annonceret Pia i morges, at vi har lavet beslutningsforskning i sagen. Dels har vi den her konference, og i aften er jeg i langt fra Borgen, angående dagpenge uden modkrav. Sammen med Carl Holst, hvor vi besøger en A-kasse, for at se, om de ledige også mener, at systemet er elendigt, og de hader det altså. Der var ikke meget til Holst, men der var meget til mig. Jamen, det er også fordi, at det er mod den menneskelige natur, vi er tvunget til at gøre en masse ting, der ikke giver mening. 2 minutter. Godt. Det, jeg synes er det vigtigste, det er, at vi arbejder os videre, fordi jeg er sindssygt glad for at se, at her er mange alternativkandidater og folketingskandidater og folk, der er trådt frem og skal i valgkamp, og som har tænkt sig at løfte den her sag. Det er jeg glad for. Virkelig glad for. Så tak til jer, der er kommet. Også alternative kandidater i det hele taget. Men, ja, det nytter ikke noget, hvis hun også. Altså, det her er en sag, der skal bare bredes rigtig, rigtig, rigtig meget ud. Så derfor er jeg enormt glad for, sammen med nogle af kasser, at have fundet et lille fælles spillerum, uden at tage til indtægt for borgerløn. Og i det hele taget, så hver eneste gang, jeg ser et lille tegn på, at de andre partier begynder at diskutere det her, så bliver jeg glad. Og jeg ved, at Enhedslistens borgerlønsgruppe er her i dag. Kan I ikke lige række hånden op, Enhedslisten? Jeg rækker op. Kan I ikke række hånden op? Og dem kan jeg heller ikke tage indtægt for noget som helst, selvfølgelig. De kan tale for sig selv. Men bare er jeg glad for at se, at det spirer. Jeg ved, der er også en debat i andre partier. Jeg ved, at de debatter er ikke fremme i det åbne rigtigt alle vejen. Men jeg ved, de er. Og jeg ved, de er stærke. Og jeg tror, at vi er kommet længere, end vi lige ved. Og end vi lige ved. Yes. Og så ellers bare tusind tak. Til arrangøren, til alle jer, som er kommet. I dag kommer vi et lille skridt mere. Det bliver en lang kamp, det bliver en hård kamp. Men der er så meget værdi i det, og der er så meget logik i det. I forhold til at sætte mennesker fri. Og noget af det, jeg mere og mest rører over ved dig, det, Madsen, det er, at du siger, at ordet nej, sådan som jeg tolker det egentlig, har givet adgang til at sige ja. Fordi i det øjeblik, vi kan sige nej, så bliver vi jo navigatorer i vores egen liv. Vi får vores egen fri vilje. Og så siger vi ja. Og du har jo nok sagt nej. Men nej, gør der mulighed for at kunne sige ja. Altså det der med at give os mulighed for selv at bestemme, det giver os friheden til at handle og viljen til at efterstræbe vores drømme og mål. Så tak for alle jeres indlæg, og tusind tak for morgenen.